I den her episode, der skal vi snakke om GoPros, og hvorfor jeg elsker dem, og hvorfor jeg hader dem. Velkommen til. Mit navn er Anders Dahl Bertelsen, og jeg er filmmaker og reportagefotograf her i Danmark. Og jeg farer landet rundt, hvad kalder man det, som en stukken gris, og laver følgereportage, reportage, YouTube-vlogs og multicam-optagelser for mine kunder. Jeg render som regel rundt med et Sony FX9 på skulderen med en Sakuto VCT Pro Plate. Typisk en 28-135, hvad hedder det, Sony-optik, sådan en power zoom, sådan en rigtig kedelig TV-optik. Og så enten Sony Microports eller Sennheiser AVX Microports. Og så sidder der typisk en shotgun-mikrofon på. Det kan enten være en Sennheiser 416, klassikeren, den bedste ever. Eller så er det en af Sonys egne ECM1B, tror jeg den hedder. Jeg har en shaperarm på venstre side, shaperarm på højre side til greb. Og så, det er sgu egentlig det. Og så en wooden camera plate bagpå. Men, og det her, det er et kæmpe men. På det seneste, der har jeg været ude og lave projekter, hvor jeg har skulle bruge andre kameraer end mine foretrukne Sony-kameraer. Sony FX6, FX9, FX7, og så også nogle gange et FX3, hvis der er nogen, der mener, at vi skal bruge det. Så jeg har skulle bruge GoPros, fordi jeg har været ude at lave et bilprogram, som ikke er udkommet endnu, sammen med Gran Turismo, som er den her fuldstændig legendariske YouTube-kanal. Det er mega fedt. Ja, det er som regel de fleste af kundeklientellet her i min lille kiosk her, Empty Head. Det er sgu folk, der skal bede om, at tingene de bliver fede. Og det kan jeg godt lide. Så mig og Peter Klipper, eller Peter B. Foto, Peter alt muligt mand, vi var ude og lave to programmer for Gran Turismo, som jeg tror blev rigtig, rigtig, rigtig fede. De er jo ikke klippet færdige nu, men det bliver de nok inden for et stykke, inden for en sådan nogenlunde tidshorisont. Og der brugte vi altså GoPros. Og jeg havde været ude og teste GoPros inden, og ligesom finde ud af, hvad der skulle ske med dem og sådan noget her. Og ja, altså, det, jeg synes sgu, det er sgu lidt, lad os starte med det negative med GoPros der. Det er sgu en blandet landhandel med de her GoPros, fordi i et professionelt video-workflow, der bruger jeg det her, der hedder timecode. Og du har måske hørt om timecode, eller du har læst i et redigeringsprogram noget om timecode, eller du har hørt om det på internettet, eller så har du hørt sådan en gammel skaldet type som mig snakke om timecode før. Fordi timecode er pissesmart. Og helt basalt set, så er det et universelt ur, der bliver skudt ind i dine kamera eller lydkort, eller bliver skudt ud fra lydkortet og over i dine kamera, som gør, at alle sammen har den samme klokke på sit kamera, eller på sit device. Og det gør, at når man kommer hjem, så er det pisse nemt at synkronisere. Altså, det er det nemmeste. Fordi du går ind i dit redigeringsprogram, så vælger du alle kameraerne inde i mapperne, som du har lagt ind i dit redigeringsprogram, og så siger du så, FX9 er kamera A, FX6 kamera B, FX7 kamera C, GoPro 1, 2, 3, 4 er ED, FG, og så videre. Og så siger du bare, markerer du alle fire mapper, eller alle syv mapper, eller hvor mange kameraer du nu har, og så siger du sync by timecode. Og så laver den en multicam sequence ind i dit redigeringsprogram, om det er Premiere, Resolve eller hvad det er. Det der så sker der, det er, at så får du simpelthen en timeline, hvor alt materialet ligger synkroniseret, uden at du skal sidde og lede efter et klap, uden du skal sidde og lede efter, eller din computer skal stå og analysere 100 forskellige GoPro tracks og camera tracks for at få det hele til at blive synkroniseret. Strengt taget er det ikke noget problem for mig mere, fordi jeg har den PC, jeg har en 13900K, 64 GB DDR5 RAM, 4080, 8 TB M.2, de allerhurtigste disker og sådan noget. Så det er ikke noget problem nødvendigvis for mig at gøre de her ting, men alting man kan spare tid på er et vigtigt værktøj at bruge, hvis det giver mening selvfølgelig. Det giver mig mere tid på til at fokusere på det kreative aspekt af at lave filmmaking, og ikke det tekniske. Og hvis du godt kunne tænke dig, at jeg laver en hel episode om timecode her på YouTube-kanalen, så skriv en kommentar,
Fordi det er et lille bitte stykke værktøj, som koster nogle penge, men som bare gør, at ens redigeringsworkflow bliver 1000 gange nemmere. Med timecode ranten af vejen, så synes jeg, vi skal snakke videre om GoPros. Fordi GoPros er jo, hvis man ser de her, okay, jeg ved ikke, om I kan huske det, men det er sådan noget, der står meget, meget klart for mig. De her GoPro-montager, som blev udgivet en gang om året, når der kom et nyt GoPro. Jeg kan huske, at jeg så de her GoPro-videoer så mange gange, og de her GoPro-videoer har også været med til at altså fuldstændig eksplodere nogle musikers karriere, fordi at de blev brugt som hype track på GoPro-optagelserne. Jeg synes, at GoPro er et monster spændende brand, monster fit brand, et ret innovativt brand, men der er simpelthen nogle driftsting ved GoPros'ene, som ikke er nice. Og hvis du har arbejdet med professionel video, så ved du, at professionelle kameraer, der er altså billedet og lyden, det følger hinanden helt præcist. Det gør det altså ikke på GoPros. Det, der sker med GoPros, og det er fandme syret, at det i 2023, at et GoPro 11 og GoPro 9 og hvad de ellers hedder, at de ikke rent faktisk spiller et 100%. Så for eksempel, lad os sige, når du er ude og lave sådan nogle optagelser, som jeg er ude og lave her, hvor jeg kommer til at sidde og snakke i 20 minutter til en halv time, så over tid, når du kigger på det inden, når du synkroniserer det bagefter, nu har jeg jo ikke timecode på de her enheder her, og det er også en helt anden snak, men når du så synkroniserer det i dit redigeringsprogram, så kommer du hjem, og så sidder du der og kigger, hvorfor, når alle tracksene er synkroniseret med Plural Eyes, som er en mega smart stykke software, som jeg kan snakke om i en anden episode, hvorfor er det ikke synkroniseret alligevel? Det ligger over hinanden. Lyden passer, men billedet passer ikke. Så der skal man ind og lave drift correction, fordi at lyden kommer til at køre en lille bitte smule hurtigere, end billedet gør. Eller billedet kommer til at køre en smule hurtigere, end lyden gør. Og det har selvfølgelig noget at gøre med frame rates og alle sådan nogle ting, men jeg skyder alt i 25p. Og det har jeg altid gjort. Og det er også standarden i Europa, det er 25p. Det er jo ret mystisk, at når et kamera siger, jamen jeg kan skyde i 25p, og så er det helt standard. Men det er det ikke. Fordi hardwaren er ikke lækker nok. Så det der er med GoPros'ene, der er jo mange ting, og nu har vi jo nærmest kun snakket om de negative ting indtil videre, og jeg har lige lidt flere sådan ting, som jeg synes, der er lidt irriterende. GoPros'ene, de overopheder. Hvis GoPros'ene har et media mod på, eller hvis de sidder op i en vindueskarm i en bil, selvom der kører en aircon, eller hvad der nu end kører, så overopheder kameraerne. Du får, hvis du er heldig, på en solskinsdag, så får du en halv time. Det er der jo nogen, der vil mene, det er jo nok, Anders. Hvad skal du bruge så lange optagelser til? Men når du er ude og lave reportage og sådan nogle ting, som jeg laver, så kan der være en lang køretur, hvor ligesom jeg sidder her, så sidder der to gæster i en bil, og de sidder og snakker. Og der lader man jo bare kameraerne rulle, og så må man klippe i det bagefter for at få det bedste ud af det. Lidt ligesom Peter, han gør nu. Det, der er udfordringen her, det er jo, at hvis du sidder i en bil, og det er to ikke tekniske typer, der sætter sig ind i en bil, og det er det jo ofte ikke. Det er derfor, du har en kameramand og en tekniker med på optagelse. Det her med driftsikkerheden, det her med, der er sådan en konstant, sådan en oh shit, kan vide, om vi rent faktisk får det i kassen, energi, inde i mig, når jeg bruger GoPros. Det hader jeg som pesten. Jeg hader det. Fordi det er jo noget, det udstyr i min verden, det er noget, man bare skal kunne stole på. Fuldstændig blindt. Altså, du skal bare vide, at når jeg trykker optag på den her, lige meget om jeg goddamn står i en Saharas ørken, og det er 50 grader, eller om jeg står på Nordpolen, eller om jeg står i Aarhus Midtby i en lille bitte smule regnvejr, så skal mit udstyr ikke gå i stykker af det. De bliver sådan reklameret med, at de kan bare det hele. Det kan de ikke. Det er selvfølgelig, fordi det er små kameraer og alt sådan noget her, og der er meget, der ligesom er pakket ind i et lille kamera. Men der vil jeg jo som tekniker, og måske også en lidt boomer-type, der vil jeg jo hellere have, at de putter færre features i kameraerne, og så gør kameraerne mere driftsikre. Så bare keep it simple. Altså, du vil lade være med at overdrive fuldstændig med, hvor mange features, der skal ind i udstyret, men så bare, du vil holde det ned på et niveau,
hvor man ved, at man altid får det i kassen, man skal bruge, og hvor lyd og billede det ikke drifter uafhængigt af hinanden. Det skal jeg altså bare bede om. GoPro, for fanden. Nå. Lad os snakke GoPros. Der er hentet spandauer. Kaffen, den er varm og overdådig. Og nu vil jeg cruise ud i sommervejret her og snakke lidt mere GoPros med jer. Nu har jeg jo været inde i sådan lidt en rant her med forskellige ting omkring de her GoPros her. Og jeg synes, at der er flere negative ting ved GoPros, og så kan man jo spørge mig, hvorfor har du så tre styks? Det er simpelthen mangel på bedre. Det er mangel på bedre og mangel på penge for fanden. Altså man kan jo ikke købe... Jeg kan jo ikke købe 3 FX6'ere, der skal rigges op og sidde i vindueskarmen på biler ude på projekter. Det kan ikke lade sig gøre. Det er simpelthen for dyrt og for omstændigt. Så hvad er så fedt ved GoPros? Det fede ved GoPros, det er, de er små. Der findes utrolig meget tilbehør, som både er godt og dårligt. Og interfacet på kameraerne er nok noget af det nemmeste, der overhovedet findes. Altså det er så intuitivt og nemt at bruge. Det er lige lidt kompliceret, man skal lige klikke lidt rundt i det og have lidt tålmodighed, når man bruger de gamle, altså Hero 3, 4 og 5 og til dels også 6. Der skal man lige... Ja, der synes jeg lige, man skal væbne sig lidt med tålmodighed. Du kan købe et GoPro, og så kan du sætte det op, og så kan du filme inden for 5 minutter. Og du kan hook den op på din iPhone, eller din Android-telefon, eller din iPad. Og så kan du faktisk styre kameraerne og preview kameraerne fra din telefon. Det er monster smart. Du kan indstille kameraerne fuldstændigt, altså fra start til slut med iPhone'en. Og du kan trykke optag på alle kameraerne. Så for eksempel her i dag, der har jeg jo 3 GoPros, som I jo ved. Og der kan jeg bare tænde dem fra telefonen, og så optage direkte fra telefonen. Så det vil sige, at jeg skal faktisk ikke sidde og strække mig rundt i bilen for at tænde alle GoPros'ene. Dem kan jeg bare tænde fra telefonen af via Wi-Fi og Bluetooth. Det er fandme smart. Det er virkelig smart. Og så vil jeg jo så også bare sige, prøv så at forestille dig det her, at du har 8 GoPros i én bil, og du så skal rundt og tænde og slukke dem og dobbelttjekke. Der kan du faktisk bare tænde alle GoPros'ene med telefonen, sæt alle GoPros'ene til at optage med telefonen, preview det hele på telefonen eller iPad'en, og så gå væk fra den bil, og så står det egentlig bare og optager. Det er altså røvhamrende smart. Der har de virkelig luret noget af GoPro, og jeg synes virkelig, det er meget, meget klogt, at de har fået det hooked op med telefonerne så hurtigt, som de nu har gjort. Det er virkelig noget af det, der taler rigtig meget for GoPros'ene. Og en anden ting er, at hvis du har en 8'er eller nyere, så er der en lille skærm foran på GoPro'et, hvor du kan preview, altså selvfølgelig ikke i fuld kvalitet, men du kan faktisk preview din framing på kameraet, hvis du nu ikke har sat en, som jeg har her, altså hvis du har en iPhone sat op til det, så kan du preview det hele på kameraet og så se, om du har fået framet det ordentligt. Og den anden ting er, det er faktisk ret nemt at vlogge med et GoPro. Fordi hvis du køber det, der hedder et media mod, så har du en 3,5 mm jack-indgang, hvor du kan sætte en mikrofon på, hvor du faktisk kan lave anstændig lyd. Og faktisk selv sammen med media mod på 9 og frem, der kan du også bruge timecode. Så du kan faktisk sætte timecode op. Hvis du har timecode devices, jeg har Ambient Nano Locket og Tiny Lockets, dem kan du sætte i kameraerne, og så kan du faktisk timecode jamme alle kameraerne sammen med din FX9 og FX7 og hvad fanden det ellers hedder. Det er røvhamrende smart. I min bog, der er et GoPro det, som jeg vil kalde på rigtig godt dansk, et disposable kamera. Det er et kamera, som har en prisklasse. Nu har jeg jo købt mine brugt, så det vil sige, at jeg har ikke givet alverden for mine kamera. Og det er faktisk typisk sådan, jeg handler altså devices som for eksempel GoPro. Det er, at jeg køber sådan noget brugt, fordi jeg behandler de her kameraer som om, når jeg er ude på optagelse, der behandler jeg dem som om, at du ved, hvis de går i stykker, så går de i stykker, og det er bare sådan, det er. Altså skid med det, så må vi...
du ved, så må vi, hvis det går i større, så må man melde det til forsikring, eller så må man købe nogle nye, eller hvad fanden man nu gør. Altså, fordi kameraerne, de er værktøjer. Man skal ikke passe på sine GoPros. De skal bare bruges, og de skal lave de her underlige vinkler, eller de her kørebilleder, som vi laver nu, som man nødvendigvis ikke kan komme til at lave med andre kameraer. Det kan man godt med andre kameraer, men det er bare mere kompliceret og tager længere tid og kræver et andet setup. Jeg behandler GoPros som om, at det var toiletpapir eller beskidte underbukser. Du ved, hvis de, når de ikke duer mere, så duer de ikke mere, så køber man nogle nye videre. Det er fuldstændig sådan, jeg har det med GoPros. De er til for at blive brugt, og hvis man kommer til at smadre dem, jamen, så går de i stykker. Og sådan er det. En anden ting, som er virkelig nice, det er accessories, altså alt tilbehøret. Live all you can, it's a mistake not to. Altså, lev alt du kan, det er en fejl ikke at gøre det. Tilbehøret til GoPros, det er for vildt. Og jeg vil gerne lige komme med en anbefaling til dig, som skal ud og lave bilprogrammer eller bruge sugekopper til dine optagelser. Small Rig er et firma, som det er sådan lidt en blandet landhandel med kvalitet, hvad det de laver. Det meste af det er ved at være rigtig, rigtig høj kvalitet. Men deres sugekopper, de har sådan et dual sugekop-sæt, som koster 200 kroner eller sådan noget per sugekop. Det er fuldstændigt insane. Det er det, GoPros sidder på i dag, og det holder bare. Og en anden vigtig sådan en god GoPro best practice ting, det er, lad være med at bruge sugekop-løsninger, hvor der sidder sådan en gorilla-arm på, til for eksempel alt med biler og ting, der bevæger sig. Du har faktisk brug for, at dit kamera sidder stabilt, medmindre det, du går efter en æstetik, hvor kameraet gør, at den må flytte sig lidt rundt omkring og sådan noget. Men to sugekopper, det giver en stabil base for dit kamera, så det sidder ordentligt fast. Det er den ene ting. Den anden ting er, du vil heller ikke have en Joby gorilla-arm til at sætte dit GoPro på. Der vil du have en magic arm. Der er et sted, du skruer, og så spænder den og løsner den. Spænder du eller løsner du ballheadsene rundt på din magic arm. Sådan nogle arme vil du have på din GoPros. Og det vil du have, fordi det er mere stabilt. Og det er altså fedt med stabile billeder, når man bruger GoPros. Jeg har set en masse forskellige tilbehørsting på GoPros, hvor du kan købe noget på eBay eller Alibaba eller hvad ved jeg. Der er forskel på, om du køber det til professionel produktion eller om du køber det til din skitur. Men det, der er min erfaring med at købe ting på eBay og Alibaba og sådan noget her og Wish.com til kameraudstyr, det er, at det er simpelthen lavet i elendig kvalitet. Det er stinkende dårlig kvalitet. Og det er de billigste plastikmaterialer, det er de billigste skruer, det er de billigste sugekopper, det er de billigste ophæng, det er de billigste hele vejen rundt. Der er bare sådan en ting, som jeg har det inde i mig. Jeg kan simpelthen ikke overskue at stå ude på sæt, og så knækker der en sugekop eller et håndtag, eller altså whatever, fordi at man har sparet 200 kroner på en sugekop eller et ophæng. Fordi man tænker, at det var en god idé at købe noget på Wish.com. Lad nu være med at købe noget på Wish.com, hvis du laver professionelle produktioner. Prøv at forestille dig det her, ikke også? Lad os sige, at du sidder i en Ferrari, du er ude og lave et bilprogram, der sidder en person i en Ferrari, og du har sat et par GoPros op. Prøv at forestille dig, at du, og jeg ved godt, det er et fuldstændig utænkeligt scenarie, men det er sket sådan noget her før. Du sidder der, du har sat sugekopperne op, alt det kører, så begynder personen at køre 200-300 km i timen rundt på en racerbane, og lige pludselig falder der et GoPro ned. GoPro'et ryger ned under bremsen, og personen kan ikke flytte GoPro'et, fordi GoPro'et lige har lirret sig fast ned mellem pedalen og bremsen. Så kan personen ikke bremse den bil. Og jeg ved godt, det er et fuldstændig sindssygt scenarie, det her. Men det er noget, hvor du kan udsætte folk for livsfare, hvis du køber shit udstyr. Det er det samme med, hvis folk de begynder at tage et stort kamera og en C-stand og en lille bit af grip arm og et gruppehoved, og så sætter et kamera på en C-stand. Lad nu være med at risikere andres ved og vel, for at du lige skulle spare nogle penge. Det er simpelthen for dumt. Oven i det, så holder udstyret heller ikke ret længe, som jeg også var inde på før.
Hvis du køber kvalitet, så holder det bare længere, og sådan er det fandme med alting her i livet. Altså kvalitet, det koster penge, og det kommer til at outlast alt det der billige Kina-pis, som man kan købe ud på internettet. Og det er virkelig, citer mig for det her, lad være med at købe billig lort. Det kan simpelthen ikke betale. Det var min GoPro episode podcast. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Jeg håber, du nyder sommeren, og du er klar til noget overdådigt i sommerferie snart. Og så vil jeg bare sige tak for nu, og skriv en kommentar, hvis du er enig eller uenig. Og så lad os snakkes ved på næste mandag kl. 15:00, som sædvanligt. Like og subscribe, og vi ses.